Hej med dig, og velkommen til den her uges skyggetræning. Som du kan se, så er der en hel masse her, der er med til en der om skygger. De er her ikke lige nu, for de er faktisk ude til frokost. Men prøv at komme med herop, så vil jeg give dig den her uges øvelse. Og den her uges øvelse, den tager faktisk udgangspunkt i præcis noget af det, jeg har snakket med alle de her deltagere, der er med i dag. Netop, hvad er det for nogle konsekvenser, du ikke vil være med til, der skal regne ned over dig, hvis det er, du stiller dig ind i din skygge. Altså tager dig af det, du synes er så svært. Altså bliver det, du ikke vil være. For det er ofte det, der gør, at vi faktisk ikke går ind og integrerer vores skygge. Det vil sige, bliver det, vi også er. Det er, fordi vi er så bange for konsekvenserne. Så hvis konsekvenserne de er uoverskuelige, hvorfor skulle vi så begynde at røre ved det? Og du er nødt til at begynde at røre ved det, fordi konsekvenser vil der altid være der. Der er også konsekvenser af det, du gør lige nu. Så du er nødt til at tænke, det der ikke kan stå må falde. Jeg har selv haft rigtig svært ved at være de konsekvenser, der skulle være i, at jeg stillede mig som den, jeg gerne vil være. Alting har en pris. Det du gør nu har også en pris. Men det jeg rigtig gerne har dig til at tænke over i den her uge, det er bare, hvilke konsekvenser undgår du? Hvad er du bange for, der vil ske, hvis du begynder at blive den, du også gerne vil være? Nemlig den, du er, og som kræver, at du går ind og integrerer noget mørke eller noget lys. Tænk over det, så hvilke konsekvenser undgår du? Og når du undgår konsekvenser, så er der faktisk skygger, du ikke kan integrere, fordi det kræver, at du stiller dig et sted, hvor det har en konsekvens. Så det var alt for mig for den her mandag. Vi ses igen næste mandag. Rigtig god træning.